Jeg står her efter kampen mellem drengene fra Hornum og gæsterne fra Østmarkskolen med de to anførere. Og først dig, Hornums anfører. I taber kampen 0-5. Hvad gik galt i dag? Vi møder en bedre modstander på stort set alle punkter. De er gode til at spille bold rundt. De har en super god angreb, og de er bare stabile hele vejen rundt. Så vi må bukke os i stedet og sige, at det var imponerende. Det var sådan, det var? Yes. Og det svarer dig fra Østmarkskolen. Hvad lykkedes godt i dag? Ja. Jamen, vi vinder, fordi at vi kommer rigtig godt i gang. Vi får hurtigt styr på vores midtbane, og så har vi, som man også siger, en rigtig god angreb op foran. Og så kører det egentlig også fint om bagved med forsvarsspillet. Tak skal jeg have, og held og lykke til Østmarkskolen næste kamp.